Vi skal have auto. Det gør hun også. Det kan hun også gøre. Nej. Er hun lige glad med sådan en blitz? Ja, hun er nok blevet blitzet så mange gange. Du har varmeknopper. Varmer de den lidt for meget? Nej, det tror jeg ikke. Sikke store øjne, du har. Bedstemor. Nej, det er ikke bedstemor, det er. Nej, det er ikke bedstemor, det er. Nej, det var det ikke. Nu smiler hun også. Og hun begynder altså sådan, ligesom hun vil sige noget. Det er utroligt. Hvad vil du sige? Det er utroligt så tidligt. Du er det så tidligt på den. Ja, du er det. Sådan Du er det så tidligt på den. Det er klart, den er en 2. Nej, du er sådan med min spil. Men de der helt vilde, de der. Med de her kameraer omkring os også. Ja. Så. Ja, hvad er det for noget? Hvad er det for noget? Hvad laver han? Jamen, jeg kan huske, hun gerne holde mig i hånden.